Fint, Sebastian. Ja, sådan jeg skulle sige, og jeg kan se det på dig jo. Jakob, hold dig lige klar. Jakob. Nej, du kommer ind til noget. Du får lidt gang i benene. Nej, kom og stå. Simon spiller. Ja, men må ikke først tisse. Udstart! Simon! Andreas! Der kommer, jeg skal bare lige pisse. For det dyret ind i buksen. Ved du hvad, du tisser med den størrelse, du har. Kom. Højre bak. Kom du, bare. Jakob! Bare fortsæt! 73. Kom, Basi. Op og spille, ikke også? Kom, presse. Op på tæerne, Basi. Kom. Ja, roligt. Det vil jeg ikke høre det der. Kom, Oliver. Kom nu, pres det! Det er godt spillet, det der. Kom nu, Oliver. Du må presse. Udskift, så der kan komme ind. Jakob bag. Det er godt spillet, Jakob. Mange 0. 5-0 eller 4-0. 4-0 står den. Det må du samle op. David, kom igen! Kom, presse. Kom, Andreas. 4 står der til dig. Ja. Udad, kom. Jesper, kom. Jesper, du skal... Kom, Victor tager den. Kom, afsted. Ja, Victor tager den. Kom. Jesper, hvor kan du løbe hen? Hvor er der plads? Hvad kan du hjælpe med? Rigtigt. Få den derop. Kom med den, Victor. Kom, bare afsted med den, du. Næste. Godt, Johan. Så er det ret, Victor. Godt, Oliver. Gør det igen. Nej, du skal ikke herud. Kom, Jesper. Du skal have den. Ja, bare kom der. Dommer! Philip! Andreas! Ned, som du plejer. Du tager den side over i midten. Ned og dækker op, ikke? Super kæmpe det. Kom og skal ned og dække op. Find ham der, den lyser der, ja. Godt, Andreas. Super set. Oliver, vær med i spillet. Træk lidt nedad, ja. Kom nu! Kom nu, drenge og rører! I står i en stor klub! Kom nu videre! Oscar! Kom derned! Det er godt presset, Mikkel! Udad, Christian! Kom Oliver, I står og træner dernede igen! Bag, Jakob, bag! Joel, bag dig! Oscar, 14'eren! Det er godt presset, Anders! Jeg er grønne røver. Jeg har pæne. Jeg er så pæne. Dommer, vi skifter! David! Ja.
Sted. Super spillet. Og John han siger bare, at jeg skal bare hakke dig ind i kampen. Han er overrasket til at sidde bagefter. Nej. Det er meget bedre. Jeg har lige fået en god idé. Jeg kan ikke de andre voksne herude på siden. Det var en dobbelt trænuger. Kom nu! Det går ikke noget, når bare var penge med nok, så gør det ikke noget. Jeg kan betale sig fra det. Ej, det er okay. Kan man godt spille derude? Godt prøve det. Men jeg synes også, at jeg hørte, at Per sagde, ikke flere mål. Kan du ikke det på tiden? Ja, jeg synes også, at vi har tabt den, vi skal sætte. Ja, det er. Der er en, der sover en lille derinde. Frem! Kom nu frem! Virkelig og råb til dem! Sådan. Kom Oliver på plads! Oliver, kom med! Oliver! Så kører han lige igen. Kæmpe bold. Kom næste! Man går til synkronsvømning. Det der, hvor man laver nede på hovedet nede med den næste. Så laver man noget med benene. Kom nu, tal sammen! Ej, gør du det? Ej, laver du sådan? Så laver du så gammel dernede i vandet og sådan noget? Ja, vandet er kommet ud hjem. Gør du? Jeg gør det ikke. Jeg vil gerne en tør. Det er da meget godt. Fordi vi kun svømmer. Ja. Tag på den! Spil det andet! Ryk ud, Oliver! Ja, tag på den! Oliver! Det er for du, der rykker ind! Du skal rykke ud, så det kan se dig! Oliver, prøv at se meget plads der herude. Kom. Oliver, kom nu ud herude af! Jeg har ikke altid Ud af Jakob! Kom Sebastian. Godt, Ej, Oscar, ikke vente! Kald på den ude på fløjen! Kør nu, Oliver! Kør nu! Nej, ikke nu! Ja, så han der. Kør, Oscar, kør! Kom så, Oscar! Godt, Victor. Oliver! Dommer, vi skifter. Dommer! Markus! Jakob Emil. Kom, Peter ned i midterforsvaret. Ja. Venstre kanten mest. Der hvor Markus spiller. Lige bag angriberen. På midtbanen ved siden af Anders. Længere over, David! Det er godt det der, Jakob. Det er godt læst. Det er jo rigtig fedt. Ja, jeg kommer tilbage. Det er selv op. Slik på det. Slik på det. Så det fast. Det går ud. Godt presset. Det gør I alle sammen. Hey! Det er også godt spillet. Det var der ikke en med. Der. Kom igen, Oliver!